Jeg har lige fat i kampens debutant. Før kampen, det er Malte Melin. Han går kun i 6. klasse, og han er den yngste nogensinde, der har spillet skolefodbold på Nyhavnsskolen. Malte, hvordan glæder du dig til kampen i dag? Jeg håber, det bliver en god kamp. Håber, jeg scorer et mål. Er du nervøs for din indsats? Lidt. Du skal spille med nogen, som er 3 år ældre end dig. Kan du følge med dem? Jeg har prøvet det før. Du har prøvet det før? Hvorhenne? Da jeg spillede i Rakle. Har du prøvet at spille med nogen, der var ældre? Okay. Og du har spillet i Rakle. Hvor spiller du nu? I Slagelse. I Slagelse. På hvor højt plan? Førsteholdet. Førsteholdet. Hvad er aldersgruppe af det? Uge 13. Hvor gammel er du? 12. Du er kun 12 år? Mm. Ja. Men du har jo en god størrelse. Mm. Så du regner med, at du kan følge med dem? Ja. Vinder I dag? Ja. Du har ikke været med før? Nej. Hvordan kan det være, du er med i dag? Ja, jeg tror, fordi vi mangler en spiller. Ja. Og så står du næste i rækken? Ja. Ja. Men de kommende år, regner du med at spille skolefodbold her? Ja. Jeg tror også, du bliver en støtte på Nyhavnsskolens hold. Ja. Så jeg håber, du får en god kamp, og tak. Held og lykke med det.